Vor Frelser Kirke i Esbjerg har fået et nyt orgel. Ved højmessen påskedag bliver det taget i brug, og orglet har kostet 5 millioner kroner, og pengene er givet godt ud, mener organist Mikkel Andreasen. Det er helt overbevist om, det er. Jeg mener, at kirken her får et fremragende instrument. Der bliver selvfølgelig til gavn for både kirken her, men også for byen. Allerede i midten af 50'erne, i 55, begyndte man her i sognet at diskutere, om man ikke skulle have et nyt orgel, fordi man allerede dengang var betænkelig ved det gamle instrument. I 1961 besluttede man at reparere det andet midlertidigt, så det skulle kunne holde i 10 år, og nu, langt senere, 2002, så har man fået det helt nye instrument. I forhold til det gamle har det væsentligt mere pondus. Det kan simpelthen sige mere. Og et vældig fremskridt i forhold til det gamle er, at det er væsentligt bedre egnet til at spille musik fra romantikken og op til vor tid. Og det ser jeg som et væsentligt fremskridt. Et godt orgel skal have et rigtigt udvalg af klanglige muligheder. Det vil sige, at man skal kunne kombinere det på mange måder, så man får en stor variationsmulighed, kan man sige. Ikke? Så skal det selvfølgelig have en personlighed, der gør, at det er én ting, altså instrumentet hænger sammen på den måde. Ikke? Og så sådan rent fysisk for den spillende, så skal det være til at betjene. Det vil sige, det skal ikke være alt for tungt, og man skal kunne nå det, man skal. Og sådan noget. Det spiller alt sammen med. Det eneste, der egentlig er udelukkende elektronisk, det er en hjælp til, at jeg kan få hjælp til at trække de her, når jeg ønsker dem. Altså, der er indbygget et system, så jeg kan på den her måde skifte klange. Altså, jeg kan indkode et bestemt forløb, som jeg så kan aktivere her. Og det er sådan set det eneste, der er udelukkende elektronisk. Alt andet er træ og metal og godt håndværk. Alle søndage i april kan man kl. 19:30 opleve orgelindvielseskoncerter i Vor Frelser Kirke.